jeg gerne have Valdemar. Du er på slag. Og så vil jeg gerne have Theo på posten. Nej, du står sådan, så du står sådan, så har du bare slag, der vil jeg gerne. Og du kender vi. What's up? We're here at Unity. What's up, Sabercats? You guys ready for today? Yeah. Okay, we're about to get it. Look there, the minions. They're ready to go too. Thank you.
starte, det vi aftalte, AJ han fik to kampe som quarterback, og du fik to kampe som quarterback. Så lige nu er det din tur, okay? Har I styr på hver jer? Running back. Fake and nothing. One break. Du er også her. Freestand drop. Og så garner du den bare ud til en af dem, der er free. Okay, så det handler ikke om, at du rammer en præcis. Du skal bare ramme en, hvor vi er. Okay. Er vi klar til det? Okay, lad os lige få en lille breakdown, eh? Grizzlies! Let's ride! Woo! Thank you.
Med lange bukser, så svarer han, jeg er varm. Thank you.
Yeah.